Det som har vært verdifullt I dag å bli inspirert til å forenkle ting. Mielenkiintoisia asia tänään on ollut kaikki se kanta-asiakkuuteen ja asiakasdatan käsittelyyn liittyvä kehitys, mitä on tapahtunut. Det vigtigste Vipps MobilePay gør for FarPay at de med til at indfri vores ambition om at levere den bedst mulige betalingsoplevelse mellem vores kunder og deres kunder. Den vigtigste ting, som Vipps MobilePay gør for 3, at vi kan signe kunder op til automatisk betaling hurtigt og simpelt. Vi har nogle kommunekunder I dag, som vi vil tilbyde MobilePay Subscription, så vi var ude for at se på, hvor langt de med deres løsninger og hvordan vi allerbedst kan hjælpe vores kunder. At kundene våre kan konvertere enkelt, og dette hele tiden pusher oss og kundene våre til å bli bedre, det gjør at vi kan ta nytte av den merkevaren og den kvaliteten som Vipps helt leverer. No mun mielestä tärkein oppi tästä tapahtumassa on ollut se teidän login. For os, der gør det let for kunden at betale, og det gør det enkelt og meget gnidningsfrit for dem at komme fra, at vi starter abonnementet op, til de rent faktisk får betalt, og derefter fortsætter med at blive der.